Så der er en underlig sammenhæng imellem akustisk musik, roots, og vinylplader og hele den der hippe ting. Det var meget mærkeligt. For mig, der har det bare altid været sådan. Og det her, det er en sang, som jeg skrev for rigtig mange år siden. En sang, som jeg gav til en kollega, der hed Carsten Kjær, eller Carsten Edru, det var hans kunstnernavn. Carsten, han kom over fra brunkulslejren over ved Herning, der hvor man graver brunkul, og han har faktisk opfostret både en kone og fem børn på at spille folkemusik på bodegaer på den her måde. Og i gamle dage, når man skrev sangen, så skrev man, altså det er ligesom med pisstrålen, den er meget, meget kraftig og stærk i ungdommen, så falder det lidt med alderen. Og nu, jeg skriver ikke ret meget mere, men altså, dengang skrev man nogle gange fem sange på en dag, og man skulle ikke bruge dem alle sammen, så gav man dem til nogle andre. Og Carsten, han fik den her. Måske hør. Han er en af de sidste til at spille sådan her. Han er en af de sidste, der ikke kan lade være. Ikke fordi det er smart eller særlig svært, fordi det er det eneste han engang har lært. Han kunne købe sig en PC og bytte den nu med en dolk og skære hans fingre af sig og gå og give dem til folk. Han kunne drukke den i havvand og drive i land i en havn. Straks vinden har lagt sig, visker ingen hans navn. Du kan træffe ham om natten i et billigt hotel. Der står han og spiller mest for sig selv. Og folk de snakker og drikker imens og pisser på det eneste der rigtig er hans. Lad være med at ynke ham, når han slutter en sang. Han er vant til bifald fra højst en enkelt hånd. Tro ikke han er unplugged eller noget du forstår. Han er meget mere end unplugged. Han er unplugged's mor. Og du kan træffe ham om natten i et billigt hotel. Der står han og spiller mest for sig selv. Og folk de snakker og de drikker imens og pisser på det eneste der rigtig er hans. Hvad skal jeg have i søg?